Jeg har måske en lille anke. Ja. Der er jo... Ja, nu går jeg meget rundt i København. Ja. Og, hvorfor er du gør det også? Jamen, det er bare at holde mig i live, simpelthen. Ja, det er bare for at vi gør det. Jeg er en ældre mand, og hvis ikke jeg går 10 km om dagen, så tror jeg, jeg dør. Men det, jeg har lagt mærke til, det er, at der er utrolig mange, der smider tandstikker. Tandstikker? Tandstikker. De der, især de der, du ved, sådan en lille høvl, mange har med sådan en lille stykke tandtråd imellem. Noget plastik. De der billige, man kan købe netto, som yep. altid er oppe i kassen. Yep. Mm-hmm. Som jo er ret ligger... gode. De flosser bare efter en tand, kan man sige. Hvor du dem? Hvem, har du nogensinde set nogen gå rundt på gaden og lige stange tænder? Jeg har en liggende hernede i bilen. Og, God, det har du skal ikke røre ved den, jeg har brugt den, men jeg kan lige tage den op her. Det er jo sådan en Jordan, hedder de det? Jortex, ja, jeg tror, det er Jordan. Jo, jo, jo. Men den her, ikke? Ja. Den er så lidt gennembit. Men den har de på udvalgte restauranter i København. Ja. Og når jeg kommer ind på en restaurant, hvor de har dem, ja, så kan jeg godt sige, ikke bare et par stykker, så det er et vred. De skal simpelthen ikke sætte en hel, et helt glas fyldt med dem derfor. Jeg var ligesom begyndt at fotografere dem, ikke? Okay. De ligger for fanden over det hele. Er det rigtigt? Hvad kommer de så af? Det er det, jeg gerne vil vide. Hvad bruger folk dem til? Ja, det kan gå ud fra, at de stanger tænder med dem, ikke? Men de ligger, nu skal jeg lige finde nogle. Er du flere? Ja, jeg kan love dig for, jeg har mange efterhånden. Kunne det blive et valgtema egentlig? Er det det, du jeg skulle for sent at lave til et valgtema. Er der, flere af dem end hundelort egentlig? Ja, efterhånden, fordi folk har jo lært det med hundelort. Nej, ja. Så skal du prøve at gå en tur ned gennem Slagelsegade, Skråstrej Holsteinsgade og hele det kvarter der. Der burde folk simpelthen ikke have tilladt at have en hund. Hvad sker der i Slagelsegade? Der er bare lort over det. Det er sådan et, det er zonen mellem Nord- og Sydkorea. Altså fuldstændig mineret med hundelortet. Det er fuldstændig sindssygt. En mere der? Ja, ja. Det bliver ved.